Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne sko fra Billy Bee. Her har vi fat i en super smart slip-on, lavet i sort skin, og så har den fået flæser hernede foran. Den har også lige et bissel her henover. Skoen er lige til at hoppe i, sidder godt til og rummer godt til en høj vrist, da det er nemt lige at komme i. Alt er skin indvendigt og dejlige bløde skinsåler hernede i bunden. Hvide gummisåler nedunder, rigtig god at gå på. Der giver lige et plateau, som bliver lidt højere, og så er den blød og fleksibel at have på. Har du lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.